B2. Du ser nu nogle gule øjne, funkle i mørket. Det ligner en drage. Da du kommer tættere på, kan du se, det er en drage. Den fortæller, at den passer på troldmandens hule, indtil han kommer hjem igen. Dragen beder dig om at vende om. Du kigger på den. Du tænker, skal jeg vende om? Så skulle du vælge video A2. Vil du hellere angribe med magi fra din tryllestav? Frygt er video B3.